Stemning her i aften. Og i aften var vi bedre hold. Ja, en fortsat god søndag aften. Og husk, altså en positiv dag, så er der kamp igen her. Der er vi dag i mod Brøndby. FCK! Nu er det tid til at lige hylde spillerne. Men tak for i dag endnu en gang. Fortsat FCK! Das ist ein toller Fußball.